jeg går på skole på Måløerne. Ja. Tror du, vi skal have startskablerne med? Man kan altid finde en bil, der kan starte den, ikke? Altså, eller man kan låne batteriet på, eller hvad man skal kalde det. Åh, der er sattes. Der har ikke været en skid. Nej, sådan er det. Vi skulle bare have startet den, da vi stod og legede med den. Jamen, det er, så meget har vi ikke legede. Der har godt nok været lys på. Ja, ja. Men jeg bruger det ikke. Nej. Men vaskningen? Så er der et eller andet ud til en ledning et eller andet sted. Thank you.
Så er vi kommet til Tyskland. Jeg vil skyde på, at vi stadigvæk bare er ved Puttgarden. Vi holder lige 2 minutters rygepause. Så skal vi bare se nogle flotte blomster, der er her. Lige så langt øjet rækker, er det der bare. Er de ikke flotte? Ja, jeg synes også, de er flotte. Vi ses, når vi nærmer næste stop. Så vi skulle komme til Hamburg, og vi er lige ved at finde indgang, hvordan vi kommer ind. Det ser hyggeligt ud her, hvor man går der. Og vi fik en af lejlighederne derovre, det lille hus der. Det var hyggeligt. Hva? Der er også dagbord. Ja. Det er der også boliger. Det er en fin dagbord. Det er meget godt. Nå, hvor er det skævt, det hus herovre. Ej, det er genialt. Hva? Ej, hvor er her hyggeligt. Nej, hvor er hyggeligt. Det er et godt sted, Kio. Det er hyggeligt. Nej. Nej, hvor er hyggeligt. Hallo. Hvor er Østers Kuro? Ja, hvad der er hvad? Det ved jeg ikke, hvad for noget. Nej, det finder vi da bare ud af. Men far tjener her i de restaurant, der har ikke noget. Du har ikke noget personale. Okay. Så skal vi 7 km den vej ind til en restaurant for at få noget ud. Ja. Det går nok. Hva? Det går sgu nok. Ja, ja. Men vi kan gå op og søge på vej til. Ja.
sidder her foran Harley-butikken og lige nyder det rigtig gode solskinsvejr her. Vi har lige været og solgt lidt, inden vi kører videre. Kører vi videre til Louis MC for at se, hvad de har. Så vi ses snart igen. Hej. Jeg kører bare over på Kølestrasse. Lige været inde og købe en lille smule, og så tror jeg bare, at turen den går hjemme af, eller ved jeg ikke, måske noget frokost, så det er lige ud til en hovedgade her. Så vi ses derhjemme nok.
Jeg synes, der næsten lige skal se området, og hvor smukt her er. Og dejligt stille. Det er vores sidste dag. Vi er på vej ind for at få noget morgenmad. Så jeg synes lige, at I skal have en rundtur. Har så yndet her. Skal I se hotellet? Det ser sådan ud her. Vi er på vej ind for at få noget morgenmad. Inden turen den går hjem af. Så synes jeg, at I lige skal se her om bag os. Lille hestefold og en lille stald derovre, og så tror jeg, at dem, der ejer det her, de bor over ved siden af stallen derovre. Og så er der så en lille hytte dernede. Jeg ved ikke, hvem der ejer, men den er i hvert fald cute. Men jamen, der er der så legeplads, lille gårdhave, og så ligger der nogle hytter. Man kan bo i her. Eller guesthouse, tror jeg, de kalder det hernede. Der, og så ligger der så en længe mere, længere over. Men det er virkelig et sødt område. Virkelig. Men hvad er sådan, jeg har set hesten ude? Nå, se de små kaniner derovre. Se, kan I se dem? Nu har vi så. Så jeg skal lige løbe fra os. Men smukt område, ikke? Virkelig smukt område. Ja, han har fået gæstehus. Til højre og til venstre. En gammel. Nej, så støv her. Jamen, han er meget sød, ikke? Det er et gammelt skævt hus. Det er helt vildt, ikke så skævt der. Det er lige ved at vælte. Parkeringsområde. Små gæstehytter. Herovre er der også gæstehytter. Og så går vi så ind til. Det er baggården her. Baggården her. Hotellet kan man holde. Der holder der lige to motorcykler. Der er lige skudt at trille nogle kilometer i dag. Der er det to her. Baggården bare er måske lidt kedelig. Så. Så er vi så kommet ud på vejen, sidevejen, der ligger også en gammel bygning. Så hernede af, der kommer man ned til supermarkedet og grillbar. Og så har vi så her enden af huset, jeg ved ikke hvad det er, om det er en butik, eller hvad der har været, fotografi. Hej, det er noget andet. Jeg ved ikke, hvad det er. Så er vi igen om på hovedvejen, hvor indgangen til vores hotel ligger.
Vi ser til tællet derhenne. Og der er alligevel en del biler i dag. Udsigten på hotellet. Lille frugtbar derovre. Og åbner klokken 9. Jeg ved ikke om søndagen. Jeg er lige her for lidt morgenmad. Jeg er næsten færdig. Jeg synes, jeg lige skal kigge med her. Hvor fint det er. Godt morgenbefinden ser ud, selvom der er taget af den. Sjæn, ser det ikke hyggeligt ud? Se her. Står alt muligt kornflæks og sådan noget. Ja, det er så herude. Jeg var ude at vise jer før, hvor man gik ud til haven. Derude, hvor alle de små harmisser var før. Så er der trampolin, og er virkelig sødt. Virkelig hyggeligt herude. Se lige her. Det kan hænde mig. Ja, venner. Der står inde over to stykker derovre. Der står hvide og i sort derinde. Ja. Nå, har du ikke set hænden længere der i dag? Jo. Legeplads. Gæderne. Mads Gedebuk, han står helt derovre. Der er lidt hyggeligt. Det er da totalt hyggeligt. Romantisk. Ja. Kan du ikke se over hænge? Nej. Det kan godt have været, at der har været totalt booket på grund af, at der har været bryllup eller et eller andet. Det er gæsle. Ja. Med gæslinger. Der er blevet store. Der har været bryllup. Ja, det har der. De slæver blomster, kan du se. Hej nu. Hallo. Så er vi kørt op og har parkeret heroppe. Det er helt vejen rundt op, ikke? Så parkerer her. Ja. Så er vi som rigtig booket derinde, det er værelser også. Så har vi fået værelser derinde. Der store bygning, der ligger derhenne, den hvide. Det er altså mere hotel, der er altså det gamle bomber inde på værelserne. Ja. Det ser lidt værre. Hotel Schweizenteil. Nej, jeg ser det, ikke? Totalt romantisk. Der er noget bryllup.
Så der var bryllup i går aftes, så. Og derfor alt har været booket. Det ser virkelig hyggeligt ud her. Det er her, hvis man skulle gifte sig, det skulle være, hvis man skulle gifte sig i Tyskland. Er der godt nok smukt. Totalt romantisk. Totalt romantisk. Sidste runde her. Og hanerne. Nu har vi lige kommet.